har du gang i dag? Jeg har lige købt en ny bil. Hvad er der, bror? Du laver sådan nogle dumme ting. Men jeg tror, du bliver glad. Det er ikke kun det. Slap nu af, bror. Jeg er sikker på, at du ikke finder noget på de scanninger. Daniel, kom. Hej. Slam Nørgaard, det er her. Kom, kom med. Sebastian, du har været igennem en del undersøgelser, og blandt andet den vævsprøve, vi tog på dig fra hjernen af, viser, at du har en sjælden cancerform, som hedder astrocytomer, som desværre er en cancerform, som vi ikke kan behandle på her. Og hvad skal det så betyde? Jamen det betyder, at vi er nødt til at sende Sebastian til Tyskland. Det er der, vi har de bedste resultater med at få behandlet den cancerform. Det, der bare er med det, er, at I selv står for alle udgifter i forhold til behandlingen. Så ja. Yes. Who's calling? My name is Daniel. I was told that I could get some money on this number. How much you need? Yes. I need 900,000 Danish kroner. Okay. But how can you be trusted? Okay, well, of course you can. I'm a very important businessman, so I can make that money back very fast. All right. His account number is... We have his information. Thank you. All right. Nå, jeg har fundet en løsning. Er det rigtigt? Ja, vi kan låne penge af banken. Hvad er det? Ikke noget. Thank you.
What is it gonna be? The money or your life? Sebastian? Daniel, jeg er slet ikke syg. Hvad foregår der? Jeg ved godt, du ikke har regnet med det her, men prøv at høre. Jeg har altid vidst, du var virkelig naiv. Eftersom du er blevet ældre, er det blevet meget værre. Jeg har kun gjort det for at beskytte dig. Så det hele har bare været en løgn, men hvordan? Altså, jeg har planlagt det i lang tid. Jeg ringede til min ven fra efterskolen. Jeg har lige set dig på toget, jo. Jeg gik ind i toget, så gik jeg ud lige efter, du var gået. Og så satte jeg mig ind i bilen. Og hvad med lægen? Jeg gav hende nogle penge, da du var gået. Var det det? Ja, tak for hjælpen. Jeg ved godt, at jeg kan være naiv nogle gange, men skal vi ikke gå ud og fejre, at du ikke har kraft? Så hvad der er der møgsmål, står så prøv at køre nogen bil.